in my vlog. Hej. Fordi jeg er nemlig en klassehund. I fredags skulle jeg hjem til en, der hedder Kai. Og lige pludselig skulle vi køre rigtig langt i bil. Og så kom vi ind i en kæmpe stor hal. Og så begyndte Kai at lave træning og spille fodbold. Og det var rigtig sjovt. Og lige pludselig, da jeg begyndte at hæppe, så scorede Kai et mål. Da vi kom hjem, så kunne vi endelig slappe af. Så skulle vi nemlig til Disney Sjov og X-Factor. Og lige pludselig faldt jeg i søvn. Og så da jeg vågnede, så skulle vi lege hen kødbenet. Og det var sjovt. Og lige pludselig skulle jeg også op og danse Gangnam Style. Og så begyndte Kai at lege med Lego. Mega kedelig. Og ved I hvad? Søndag morgen, så skulle Kai til brunch, og han glemte mig. Så skulle han også hjem til sin bedste ven og hoppe på trampolin. Ej, ved I hvad? Egentlig var det meget dejligt at ligge i solen med solbriller på. Og jeg lavede mine egne drinks. Det var faktisk ret dejligt. Og jeg kunne faktisk godt lide den der familie der.